Hej, i dag vil jeg lave en holder til øreringen. Og vi skal bruge noget pap og en limpistol, en hobbykniv, en blyant og en saks. Så skal vi bruge et skærebræt og en lineal. Så skal vi bruge en svæveramme. Og vi skal bruge noget stof. Og vi skal bruge noget skum. Og så skal vi bruge en lille boks. Så skal vi have sat vores ramme på vores pap. Og så tager vi blyant og tegner op langs kanterne. Og klipper det ud. Så skal vi have lavet nogle af den lille firkant herinde i. Og dem skal I bare lave så mange af, så I fylder. Så tager du dit skærebræt og et stykke skum. Og så skal du have skummen til at passe inde i her. Så vi lægger den her ovenpå. Og tegner med en blyant indeni. Så tager vi vores lineal og vores hobbykniv. Og så skal vi have tjekket, om den passer i vores ramme. Og det gør den. Så skal vi bruge vores stof. Og vi skal sørge for, at vi har cirka 2 cm på hver side rundt om. Og så klipper vi stoffet. Nu er det at bruge en saks, der kan klippe. Så skal vi i gang med vores limpistol. Hvis ikke I allerede har sat den til, er det en god idé at få den sat til. Så har vi lavet et stort stykke pap, der er lige så stort som den her. Det skal vi have klippet lidt til. Vi klipper cirka 0,5 cm af hver side. Så tjekker vi, hvordan det ser ud. Det ser fint ud. Så skal vi have noget lim på. Og vi limer bare her hele vejen rundt. Og sætter det fast. Så vender vi den om. Og så har vi lavet de små firkanter til at lægge ned i.
så vender vi den om. Og stopper noget lim hernede i. Og stopper et af vores små stykker i. Og sådan fortsætter I, indtil at I har den i plan med det andet herinde. Nu har jeg fået det så nogenlunde i level med det andet, så nu skal jeg have mit skum i. Så jeg limer mit skum i. Så tager jeg mit stof. Lige være sikker på, at det er ordentligt i. Og så tager jeg mit stof og lægger ud over. Så tager jeg et kort. Jeg har bare taget et IKEA-kort. Og trykker stoffet ned. Man kan også vælge at lime sit stof fast. Det har jeg valgt ikke at gøre, fordi så kan det skiftes, hvis man hellere vil have noget andet på et tidspunkt. Jeg bruger en nål til at prikke nogle huller, som jeg så kan sætte min ørering ned i. Jeg løb lige tør for plads på mit kamera, så jeg har lige sat nogen på, imens vi fik overført det andet, vi har lavet. Men jeg tager en synål og prikker et hul, og lige gør sådan her, for at gøre hullet lidt større. Og så sætter jeg bare min ørering ned i. Sådan. Og så var der den boks, jeg snakkede om, vi skulle bruge. Der har jeg taget bunden ud og har alle mine lås i.